Der ligger en udsigtsrestaurant, hvor vi gør et fotostop, når vi kører herfra igen, så der bliver mulighed for at tage billeder ud over fjord og byen tilbage igen. Men nu ser det ud til, at vi er her ved Lauvik, vores færgested. Ja. Nu går vi som tæt over der. Nu er der netop noget i hul.
der. Eller hvad? Jeg hører den, ja. Ja, det er bjælder over. Am Berghang erkennt man die Rohre des Kraftwerks und daneben ein Holztreppe mit 4.144 Stufen. Die Holztreppe wurde restauriert, sodass man den Berg relativ einfach entwickeln kann. And an adult can weigh over 200 kilos. The harder seals living in the fjord are protected. Im Lysefjord liegt ein großer Bestand an Seehunden. Så begynder vi bare lige at planere lidt. Og så fortsætter man. Vi stiger jo op til 800 meter gennem disse 27 hårnålesving. 50 meter. Jeg håber, I så de mange spændende ting, vi undervejs, da vi sejlede. Der var jo først broen, og der var fossen, og der var gårdene op på siden, og der var også et sted, man kunne lægge til, hvis I hørte. Der kunne man, jeg har læst mig til, det var en restaurant eller noget, der kunne man sejle ind og holde sine fester og sidde på kajen der. Det kunne være mægtig hyggeligt jo. Men den der sten Kerak, den så nu endnu mindre ud. Håber I fik øje på den. Den hang lige som en streg op mellem to fjeldetider. Og der er nogen der, de vinder vist ikke pointtrøjen i bjergkørsel i dag. Det kan man jo godt forstå. Nå. Jamen, det er en rist. Det er i hvert fald for dyr. Ja. Og sejler de, vi skal lære at regne med. Sejler. Høj. Jeg synes, jeg kunne se, at det ikke er træer der. Det var en trægræs. Lukket trægræs. Det var da bare derhen.
siger der også. De æder det hele. Forbi her. Sikke en flok. Ja, i givet fald, så er vi 950 meter over havet. Han er bagud af forud. Det er sorgspil, når vi kommer hjem til hotellet. Er vi ved det? Vi har hentet ned i bilen og opbragt, vi har samlet sammen til slød, og så bliver vi bare til at fragte. Og det var ellers sådan et område, hvor det skulle være hverken bjørn eller jæv, som skulle søvebundet det, eller forbundet. Vi skulle have deres forbundet og græsset ude, og skulle frygte det. Skal du have mere at spise? Jeg skal have mere. Du kan spise noget, ja. Det er lidt tært. Ved husene, en familie per bolig på strøget, men efterhånden i 1800-tallet, da efterspørgslen efter boliger blev større, altså boligmanglen har man kendt dengang også, så var der flere, der flyttede sammen, og det betød efterhånden, at de enkelte huse, og når I kommer til at se dem, så er de altså ikke store, de små træhus der, men i enkelte hus kunne der bo op på 25 meter. Men han beskrev ikke blot det, man så, altså gaderne, han beskrev også nogle personligheder, og dem, der læste, kunne nok genkende både sig selv og naboen i mange af de personligheder. Og der lagde han ikke fingre imellem, og der kan vi jo tænke tilbage på hans morfars væssepind om, at ordner hænger man på idioter, og stjerner og bånd, man giver adlen. Så han vagte med sit forfatterfiguren af Alexander Kielland, eller ikke på plænen, på torvet foran kirken står. På plænen, der står nemlig en figur af en anden digter, Arne Garborg, som stammede fra en lidt mindre gård, en snes kilometer uden for byen. De to forfattere vender ryggen. Ja.